Man havde jo lommerne fulde af kassetter, når man var i byen. Nu har jeg lige lavet opfundet det her. Noget helt nyt, skal I bare høre. Ja, måske var det nyt, ikke? Og så delte man dem ud til alle. Og Lars og jeg, vi mødte, så havde de der demoer med, og var i den fase, han havde lavet sammen med Hilmer. Så vi hang ud på Dansorellen aften og kendte hinanden, fordi vi havde spillet parallelle koncerter med forskellige orkester og sådan noget. Så vi udvekslede kassetter, og så var der en, der havde en Walkman med. Så vi stod derinde i byen og hørte en andens ting. Og jeg synes, det var sindssygt fedt, de ting, han havde lavet. Og han synes, at jeg havde flyttet et eller andet i forhold til, hvad der var gængst lige på det tidspunkt. Fordi jeg var meget New Yorker inspireret, sådan noget no wave, jazz, funk, punk. Og typisk Lars, han griber den der ting. Han griber det der øjeblik. Og siger, Finn, vi mødes i morgen, når vi er ædru, ude i din lejlighed. Og så lytter vi tingene ordentligt igennem, for det her det er spændende.